Hej med jer, så er det igen blevet tid til en lille video fra min side. Det er ved at være noget tid siden, men jeg synes, jeg har noget rigtig spændende at dele med jer. Som nogle af jer måske ved allerede, så har jeg fået et nyt job, og jeg er blevet ansat hos Heimdal, og jeg sidder hos Heimdal som pre-sales. Det vil sige, at den her fantastiske platform, den skal jeg ud og fortælle om til dem, der gider at høre om det. Men jeg vil lige hurtigt gennemløbe, hvad det egentlig går ud på her for jer. Hvis man har lyst til at få en gennemgang af det en til en, jamen så har man altså mulighed for at trykke på det her link, hvor der står Get a Demo. Den ender måske hos mig, men ellers er man selvfølgelig også velkommen til at tage fat i mig direkte, hvis man har lyst til det. Når man så får adgang til denne her cloud-tjeneste, jamen så går man herop under platform login, og så kommer man ind her. Det første view, man får, det er det view, der viser sådan en oversigt over alle de moduler, man har købt og tilvalgt. Den rækkefølge, jeg har her, det er en tilfældig rækkefølge. Man kan nemlig lave om på den, så den passer til det, man gerne vil se lige når man logger ind. Det jeg gerne vil i dag, det er at lynhurtigt løbe nogle af de her moduler igennem, så I kan se, hvad man egentlig kan få ud af sådan en løsning her. Og som sagt, så vil jeg meget gerne fortælle om de forskellige ting, og jeg vil også prøve at se, om jeg ikke kan få lavet nogle videoer, hvor jeg går lidt ned i hver enkelt modul og fortæller lidt mere. Det første, vi ser herovre, det er det, der hedder Third Party Patch Management. Det vil sige det her, at man har mulighed for at få hjælp til at få patchet alle de der forskellige applikationer, som ingen andre i virkeligheden sørger for at få patchet. Jamen det kan man altså få gjort med vores modul her, og sikre, at de er helt up to date. Og det er en rigtig god idé, fordi at upatchet software forårsager rigtig meget problemer rundt omkring i verden. Så tjek det her ud og se, om det ikke var noget for jer, fordi man kan virkelig spare meget tid på det. Med hensyn til operativsystemopdatering, jamen så er det egentlig opdatering af de forskellige operativsystemer, hvor man via Heimdal kan gå ind og styre, hvordan det skal ske, og kan fra centralt hold gå ind og konfigurere og sætte op, hvordan man ønsker, eller hvad man ikke ønsker, der skal installeres på ens maskiner. Men det kan vi kigge nærmere på i en senere video. Så er der noget rigtig smart her, det er, at der er mange diskussioner omkring, om slutbrugere egentlig skal have administrative rettigheder til sine maskiner eller ej. Og der er også noget omkring alle de her forskellige hvad skal man sige, NIS og alle de andre sikkerhedsdirektiver, der siger, at vi skal have styr på alle de her ting. Men det kan vi altså hjælpe med her, fordi de ting, der bliver sket, hvis der er nogen, der går ind og får eleveret deres rettigheder, jamen så kan man bruge den her applikation både til at sikre, hvem der får adgang, men også til at logge det. Og vi kan lave et automatisk godkendelse, at hvis jeg skal være administrator, jamen så kan jeg det få godkendt automatisk, men det bliver logget. Men man har også mulighed for, at der er en administrator, der lige skal spørge om lov, inden man gør de her ting. Så har vi vores Dark Layer Guard Endpoint og vores Vector End Detection og Next Gen Antivirus, Email Security og Email Fraud Prevention. Men det er en række værktøjer til at undgå, at der kommer noget ind på vores maskiner. Man kan sige, at det, der er rigtig smart ved vores DNS-beskyttelse, jamen det er, hvis du har beskyttelse på din DNS, så er det ligesom first line of defense, der sikrer, at der ikke kommer noget ind på maskinen, fordi vi blokerer simpelthen for de domænenavne, som ser suspekte ud. Email Security og Fraud Prevention, der er vi ligesom man in the middle, det vil sige, at vi kan sidde imellem både afsendelse og modtagelse af e-mail og sikre, at der ikke kommer noget frem, som ikke skal være der. Og det er både i form af malware og i fraud prevention, det vil sige, at der er noget AI, der går ind og sikrer, at der ikke sker noget på vores mail, som vi ikke ønsker skal ske. Men det kan jeg dække mere i en video på et senere tidspunkt. Ransom Encryption and Protection, det er virkelig, hvor vi går ind og ser, hvad der kører af processer på maskinerne, og så går vi ind og kigger, om der sker en eller anden form for kryptering af vores filer. Hvis der sker den her kryptering af vores filer, og det ikke er noget, vi kender til, jamen så har vi mulighed for at gå ind og blokere det her, så det ikke bliver encryptet. Super smart og meget relevant for tiden.
En anden lille funktionalitet, og det er egentlig sådan lidt mere en lille sidefunktionalitet, som jeg synes er virkelig lækker, det er, at med en Heimdall-agent på dine systemer, jamen der har du mulighed for at gå ind og lave remote desktop og overtage styringen på dine endpoint devices, og du kan da gå ind og lave en reboot, og når du kommer op igen, så er du stadig forbundet. Det er virkelig noget, jeg selv har manglet i flere tilfælde, når jeg sidder og skulle administrere maskiner. Så ja, det glæder jeg mig til at vise jer. Så har vi noget firewall og noget application control, hvor vi kan gå ind helt ned på applikation og filniveau og styre, hvad der må ske og ikke må ske på maskinerne. Det var egentlig sådan en lynhurtig gennemgang af de her forskellige moduler. Igen, tag fat i mig, hvis I ønsker at få en demo, og hvis I ønsker at se mere, og ellers så kan I også se de videoer, der kommer. Og det mest cool af det hele, det er, at alle de her forskellige moduler, de kræver bare en agent ude på vores endpoint devices. Og lige en lille ekstra lækker ting, som vi også har her, det er, at vi har selvfølgelig et overblik over alt, hvad der sker på systemerne, sådan så hvis vi på et tidspunkt skal ind og lave noget fejlfinding, eller gå ind og finde, hvad der sker på systemerne, jamen så har vi mulighed for at tracke det, og se, hvor det kommer fra, og se, hvordan vi kan fikse situationen. Men det vil jeg vise jer meget mere om på et senere tidspunkt. Tusind tak, fordi I så med, og vi snakkes ved.